Workshopdagen i dag er super brugbar til, at vi f.eks. lige får catchet op på nogle formalier, men også at få netværket rigtig meget med de andre projekter. Så at få noget inspiration og også blive klogere på programmet, altså i selve støtteprogrammet, så det synes jeg er meget værdifuldt. Så mødet her handler om vidensdeling. Det handler om at møde folk, der har noget erfaring fra tidligere projekter. Og så handler det bare om at komme ind i den her Interreg-familie på en god måde, sådan så vi jo føler, at vi arbejder for det samme mål. Netop det at bringe de her projekter hele vejen til ende. Det giver os jo muligheden for at få nogle gode staldtips med hjem, og også give nogle gode staldtips fra os. Det giver os en mulighed for at snakke med både vores projektsekretariat og med forvaltningsmyndigheden om alle de praktiske ting. Og nogle gange så er tingene bare lidt nemmere, når man kigger hinanden i ansigtet, når man taler sammen. Ich bin heute sehr gespannt darauf, mich mit anderen Leadpartnern noch auszutauschen, gerade auch wenn Interreg auch noch dabei ist als Hilfestellung. Wer hat welche Herausforderungen und wo können wir die vielleicht direkt zusammen løse? På den her workshop-dag i dag, der er jeg allerede blevet inspireret til mange forskellige ting, som vi kan gøre i løbet af vores projekt. Både ting, jeg er blevet mindet om, men også ting, som er nye for mig, som jeg glæder mig til at komme hjem og arbejde på. Weil wir einen Markt erschließen können, auch innerhalb des Workshops. Die Leute sind ja selber interessiert oder sind auch Verbraucher und können sich für den Sensor interessieren, also können wir auch ein bisschen Werbung machen. Und außerdem können wir davon profitieren, was andere Projekte an positiven Erfahrungen gemacht haben und das mit integrieren in unser Projekt. Kommunikere med hinanden og finde ud af, hvordan andre projekter har gjort, hvis der er knas i kommunikation, men også hvordan vi forbedrer os selv med det. Og selvfølgelig skabe et lidt større netværk. Måske der er nogen, der har en lignende opfindelse som vores. Die anderen Projekte besser kennenzulernen, neue Kontakte zu machen. Meine Erwartungen sind ebenfalls, einen spannenden Austausch zu führen mit den Partnern aus den anderen Projekten und vielleicht neue Einsichten und Ideen mit nach Hause zu nehmen. Møde andre projektaktører, som måske kan inspirere med deres tilgang til projektledelse, men også måske generere nye Ideen for fremtidige Projekte. Heute war schon ein richtig spannender Tag, also gerade haben wir einen richtig tollen Impuls gekriegt zum Thema psychologische Sicherheit, Kommunikation und Netzwerken. Da nehme ich auf jeden Fall richtig was mit. Das hat mir schon sehr gut gefallen und ich bin gespannt, was mich gleich noch in dem Workshop erwartet. Es war schön, bekannte Gesichter wiederzusehen und neue Menschen kennenzulernen heute und ja, trotz des wenigen Schlafes und der langen Fahrt hierher hat sich das auf jeden Fall gelohnt, hierher zu kommen.